Socialdemokraternes transportordfører. Heller ikke Dansk Folkepartis transportordfører Kim Christiansen har tænkt sig at lægge broforbindelsen død. Også Liberale Alliance og de radikale bakker op om, at arbejdet med broplanerne bør fortsætte. Ifølge en rapport fra Vejdirektoratet og Trafik- og Byggestyrelsen vil broen koste lige knap 118 milliarder kroner at opføre. Den pris er i regeringens øjne for høj, og derfor blev broprojektet sat på pause i december af transportminister Hans Christian Schmidt. Et kig på vejret. Vi får klart vejr i løbet af dagen med nogen eller en del sol på Sjælland og i Vestjylland, efterhånden dog stedvise snebyer. I morgentimerne endnu skyet i de sydøstlige egne, og så er det en kold dag med temperaturer mellem 2 og 7 graders frost. Vinden bliver svag til jævn og kommer mellem vest og nord. Det var Radioavisen med Kasper Hartmann.